Det smager godt. Hvad smager den godt? Hvor er du sød. Molly? Smager godt. Se. Hvad smager den godt? Hvor er du sød. Hvor den smager godt, Molly. Molly tror, det er hendes godbidder eller noget, men det er hesteslik, og hun elsker det. Har Sasha købt den til Sasha købt den til Molly? Hun har købt den til Molly.